Kan du ikke smøre 6,5 stykker til mig, Kjell? Jeg skal smøre 3 kager til mig, Bud. Ja, ja, det er godt nok, Alex. Og så et glas vin måske til det her. Som en fugl. 4 gange til nøjen væk. Hvad skal jeg så det? Jeg skal have en stykke brød også. Det er lidt mere brød, du kan tænke først. Og så får personpigen af det der samtidig. Nej, ikke mere. Hvor mange søskende er det?
Yeah.
spise kød, hvad det kloge. Træne, skulle vi rydde hele det bord for fanden? Nej, kom med. Kom til det, ikke? Vi skal have det til at stå på den. Ja, skal vi prøve? Vent lige to sekunder. Vent lige det. Just call my name. And
Yeah.
Det er jo ikke passet, det er jo ikke passet.